Lolo og Bernie. Bolden, der blev væk. Det er rigtig godt vejr i dag, og så vil man jo gerne være på stranden. Se! En bold! Hvor sjovt! Godt grebet. Bernie rammer bolden helt ren. Se, den ligger der, råber Bernie. Hey! Hey! Juhu! Tag lige den her, hvis du kan, siger Lolo. Wow, sikke et spark, siger Bernie. Men hvor blev den af, siger Lolo. Det gør ikke noget. Du skal ikke være ked af det, siger Bernie. Vi går hen og leder nede ved træet. Kom! Hov, se her. En fløjte. Vi prøver den, siger Lolo. Wow, sikke en sjov lyd. Se lige derovre, siger Lolo. Hvordan gør man det her? Det ved du sikkert, Bernie. 1, 2, nu! Hovsa, nu er den også blevet væk. Men hvad er nu det? Det var godt nok mærkeligt. Er bolden blevet forvandlet til en globus? Men hvad kan man lave med sådan en? Lolo, kan du ikke vise, hvor du kommer fra? Spørger Bernie. Jo, selvfølgelig. Her. Jeg er fra savannen i Afrika. Og dig? Hvor kommer du så fra, Bernie? Spørger Lolo. Jo, det skal jeg vise dig, siger Bernie. Her. Fra skoven oppe nordpå. Hov. Men kan du se, hvad der sidder i træet? Det er jo bolden, der blev væk. Men det ved Lolo og Bernie ingenting om.